Hej og velkommen. I dag skal vi lave en elastikpistol lavet af spisepinde og elastikker. Du skal bruge 6 spisepinde. Det kan også være pinde andre, men spisepinde er gode, fordi de er stærke og robuste. 3 af dem beholder vi som ved de er og være hele. 2 af dem skal vi dele, sådan så de er nogenlunde på midten. Jeg bruger bare en god skarp kniv. Skærer en god rille, så er de lige til at knække der. Og en til. Af det halve skal vi gemme 3. Af den lille tager vi og deler en halv. Deler vi en halv gang til. Og vi skal have en enkelt stump til på 5 cm, som er en fjerdedel. Sådan. Den ene af de lange pinde skal vi have lavet et hak herude i spidsen, så vi kan skal vi lave en hak herude i spidsen til at sætte elastikker på. Skal jeg lige her. Sådan. Det behøver ikke være så stort. Det skal bare være, at elastikken kan få fat. Sådan. Det er vores spids af vores pistol. Den vender ud af. Hakken er flat. Så lægger vi de 2 andre, så de er cirka halvdelen af hver. Så tager vi en af dem med en 5'er og lægger herunder. Og så skal der ellers bindes med en elastik, til den sidder godt fast. Og lige i starten er det lidt svært, men der skal bare strammes til, så kommer det. Sådan. Der retter vi lidt til. Og en til sætter vi lidt længere nede, så vi har noget godt støtte. De skal bare strammes godt og grundigt, de her elastikker. Det skal bare sætte fast. Om hvilken vej de bliver strammet, det er sådan set lige meget. Sådan. En af dem, aftrækkeren, det er en god idé at bruge den, der er lidt glat. Den skal have her cirka på midten et lille hak. Den skal sidde heroppe med hakke bagud. Sådan der. Den skal først sættes fast. Den skal bare også godt med elastik på.
tager en enkelt elastik og lægger dobbelt. Og lægger bagom. Så det er lidt. Få noget spænding. Og den skal ned og rundt om det hak hernede, så den sidder fast. Det er det, der gør, at vores aftrækker kommer tilbage. Så mangler vi kun at lave et håndtag. Så tager vi en pind og sætter her. Den skal bare også have en elastik, der sidder godt og grundigt på. Fuld skrue på elastikken. Så den sidder sig. Den skal bare sidde fast. Sådan. Og en til her. Og de to hernede, så skal de bare sætte sammen, så er det halvdelen, så er det hurtigere. Så har vi vores elastikpistol færdig med et aftræk. Den er måske lidt lang, men lidt kortere. Affyring er simpel. Sæt en elastik på, ned om aftrækkeren, og lav et aftræk. Det var det for den gang.